Kæmper du for dine rettigheder, at lovgivningen overholdes, klager over offentlige instanser og lignende, bliver du efterfølgende slagtet, hvis du en dag skal have din sag for en domstol. Det vil sige, kæmper du for retssikkerheden i Danmark, risikerer du at miste alt. Er alle i Danmark sikret, at retssikkerheden fungerer? Det burde være, men svaret er nej. Og det er utroligt uhyggeligt i forhold til, hvordan det retssystemet fungerer, hvis der er en borger, de ikke kan lide. Vi mener, at denne her sag er meget åbenlyst i forhold til, at domstolene har besluttet sig for, at en part ikke skal vinde. Se og lyt med. Meget kort intro til sagen. Slut 90'erne gennemgår J en skilsmisse. J må i forbindelse kæmpe en kamp om forældremyndigheden over hans børn. Denne kamp medfører en del ture i retten, og J klager også over en dommer. I forbindelse med skilsmissen skal J frigøre nogle kontanter for ikke at miste sine 2 huse. Da det ikke var muligt for J selv at optage lån på grund af hans situation, han var studerende, sker det gennem hans bror T. Dette sker ved, at T på skødet får overdraget 75% af andelen på det ene hus, hvor lånet så kan optages i T's navn. J har slut 90'erne lagt penge ud for noget træ samt skåret det op for T, som er blevet brugt til gulve i T's hus. Der foreligger ikke nogen købs- eller salgsaftale på de 75% af ejendommen. Der foreligger ikke en ejendomsvurdering på huset med overdragelsen på de 75% til T. T har efter overdragelsen på de 75% af huset tilbageleveret de fysiske skøder til J. Det er J, der gennem sin bank optager og hjemtager lånet i huset i T's navn. Domstolen skal nu tage stilling til, om der tilbage i 99 har været tale om en proforma-aftale mellem de 2 brødre, J og T, eller om der har været tale om et reelt salg. Man kan se dommene nedenunder her, hvor der er sagsnummer på. Der ligger en lignende dom i Højesteret, hvor afgørelsen er stik modsat i forhold til det byretten og landsretten når frem til. Borgernes retssikkerhed. Retssikkerheden har det overordnede formål at beskytte borgere mod overgreb og vilkårlighed fra statens side, samt at sikre borgeren visse rettigheder. Hvordan sikres overstående, hvis domstolen overhovedet ikke overholder de regler og retningslinjer, lovgivningen og de normale procedurer, der egentlig foreligger, samt lukker øjnene for al den dokumentation, som foreligger? Domstolene i Danmark må ikke medvirke til eller tilskynde ulovligheder. Borgernes retssikkerhed er ikke eksisterende i Danmark. På de næste par slides vil vi vise, at både by- og landsretten de lukker øjnene for al den skriftlige dokumentation, der foreligger, og hvor 2 af de væsentligste beviser er udarbejdet af T selv og hans måde at have ageret på siden overdragelsen på de 75% tilbage i 99. Optagelse af lån. Ved et reelt køb og salg af et hus vil køber være den, der står for optagelse og hjemtagelse af sit eget lån, samt vide, hvad lånebeløbet består af. Og det er ikke tilfældet i denne her sag. Det lukker både by- og landsretten øjnene for, trods at det fremgår meget tydeligt. T's advokat mener, at det er sagen uvedkommende, hvem der hjemtager lånet. T ved desuden ikke, hvad lånet består af. Dette burde man vide, hvis man køber et hus og optager et lån. Det skal siges, at T han er uddannet revisor og har arbejdet som revisor de sidste mange år, og bør både have interesse og kompetencer inden for det her område. Størstedelen af differencen på det, der er udbetalt og lånebeløbet, det er på grund af kurstab. På næste side kan det ses et udklip fra byretsdommen fra side 18.
samt at det er J, der har optaget lånet. Her der kan I se, at T han udbetaler differencen fra købssummen på de her 275 til hvad der er lån. Det er dækning af omkostninger ved handlen. Men det er ikke som sådan omkostninger i forbindelse med optagelse af lånet. Det er kurstab, der er tale om. Og det ville man jo som udgangspunkt sige, hvis man vidste. Problemet er, at T han ved det ikke, da det ikke er ham, der har optaget lånet. Ligeledes så ses det her, at hvilket pengeinstitut, der har hjemtaget lånet, er sagen uvedkommende. Jeg vil mene, at hvis man køber et hus, så er det køber, der som udgangspunkt hjemtager lånet ved et normalt salg-køb. Det er ikke tilfældet her, for der har ikke været tale om et normalt salg-køb. Der har været tale om en proforma-aftale. Hernede der kan I se, at det er J, og det er igennem J's bank, der at det her lån det bliver hjemtaget, hvilket jo heller ikke er normalt. Det vil jo altså stadigvæk være køber, der skulle hjemtage lånet, og det vil være normalt, at køber hjemtog det. Begge dele bliver der lukket øjnene for, trods at det her taler for, at der måske er tale om en proforma-aftale og ikke en reelt salg-køb af ejendommen på de her 75%. T har desuden udarbejdet 3 opgørelser over T og J's mellemværende i forbindelse med det her hus og de her 75%. Inden vi ser på de her opgørelser, som T har udarbejdet, vil vi lige fremhæve, hvad der er noteret af henholdsvis by- og landsretten i forbindelse med det. I byrettens side 7, der står der, at det er T, der har betalt alle ejendommens udgifter, herunder realkreditydelsesslånet fra 99 til 2010. Og han siger også direkte, at der ikke har været tale om udlæg, hvilket jo er lidt sjovt. På side 8, der står, at T han siger, at J og ham, der har været en aftale om, at J han selvfølgelig har stået og betalt for de 25% af ejendommens omkostninger. Og derfor har J løbende indbetalt nogle penge, der svarer til de udgifter, der knytter sig til hans ejendel. Yep. På side 20, der står det meget tydeligt, at T han siger, at der aldrig nogensinde har været tale om udlæg. Kigger vi lige lidt på landsretten, så kan vi så sige, at her det er fra T's opgørelse. Både her og her, markeret med gult, der fremgår det meget, meget klart og tydeligt, at der er tale om udlæg. Så trods at T han siger det stik modsatte, så er det i hvert fald ikke det, han tidligere har skrevet til J. Hvilket jo er mærkeligt, at både landsretten og byretten egentlig ser igennem fingre med, fordi det burde jo være det, der var skrevet tilbage i tid, der var det mest korrekte og gældende. Ja, det står klart og tydeligt, at der er tale om udlæg her. Hernede, der er det sjovt, at landsretten de lægger vægt på betalinger, der er foretaget imellem 2002 og 2005. Ved siden af skriver de så lidt, at der kommer oven i de her efterfølgende, der er der 120.000 også, der bliver betalt. De skriver også direkte, at siden 2010 har T ikke betalt nogen omkostninger på huset. Det vil sige, det er fordi, at J har betalt samtlige omkostninger. Hvorfor T's opgørelse er stoppet efter 2010, er jo egentlig lidt sjovt, hvis han stadigvæk mener, at han ejer de 75%. Fordi selvom J har lagt ud for hans omkostninger på huset, så burde der jo i princippet være en opgørelse over deres mellemværende. Men her kan man sige, at T han er ligeglad,
fordi han ikke har lagt penge ud, og huset jo ikke er hans. Igen kan man se, at T han nu siger, at det er en slags refusionsopgørelse. Men hvorfor er det kun en refusionsopgørelse for den periode, hvor T har lagt tingene ud, og ikke den, hvor J har lagt tingene ud? T han udtaler også desuden, at han ikke har indberettet noget som helst til skat, hvilket jo også er mærkeligt, hvis J har betalt hans omkostninger på huset. Og T mener, at J skal betale dem. Man kan så sige, at der burde også være opkrævet en markedsleje, eftersom J han bruger T's andel. Det er der heller ikke. Hernede på side 11, der kan man så sige, at alle omkostninger i forbindelse med skødet, de er faktisk blevet betalt af J. Og det er forbrugsomkostningerne også. Og det er også J, der har varetaget driften af ejendommen. J har også betalt for kloak og kantsten, trods at der står det stik modsatte i skødet. Hvorfor? Fordi at det er J, der hele tiden har været ejer af ejendommen. Så vil jeg gerne lige sådan sige, hvad er et udlæg? Et udlæg, det er noget, som en person i første omgang betaler for, men senere får dækket af den person, som skal afholde udgiften. Det vil sige, at et udlæg er, når man lægger ud for en ting, man ikke selv skal betale for, ofte set i sammenhæng med, at man betaler for ting, der ikke er ens eget, og dermed ikke skal stå for omkostningen. I dette tilfælde, der ligger T penge ud for ejendommen, som J skal betale, jævnført T's egen regnskab opgørelser, og dermed må vi jo antage, at T ikke anser sig selv som ejer af de her 75%. Før sagen den er startet i hvert fald. Det vil sige, tilbage i 99 og frem til sagen starter, der har T ikke anset sig selv som ejer af de 75%, og dermed har han også lavet det her udlægsbilag og fremsendt til J. Det burde der lægges rimelig meget vægt på, trods at han nu i dommen eller i retten siger det stik modsatte. Bør en revisor og domstolene vide, hvad et udlæg er? Ja, det bør de. Så er vi nået til T's egne opgørelser, og det er lidt sjovt. T har udarbejdet 3 opgørelser, som mere eller mindre dækker den samme periode, men der er en rigtig stor forskel på renterne. Der er faktisk et dokument fra en ekstern regnskabskyndig, som har klargjort og meget klart og tydeligt har sagt, at der er nogle fejl i renteberegningen på den måde, som T han laver det på. Så ikke nok med, at T han er revisor, men han har også prøvet at snyde J i forbindelse med noget renteberegning af deres opgørelser. Det fremgår meget tydeligt at tale om udlæg. Vi kan se, der står udlæg her, der står udlæg hernede, her og hernede ved de gule. Akkumuleret udlæg står også her. Og så vil jeg gerne lige huske at sige, T er uddannet og har arbejdet de sidste rigtig mange år som revisor. Hvorfor bruge udlæg, hvis der ikke er tale om udlæg? Han har i hvert fald fremsendt det her til J, og dermed prøvet at snyde J, så J i hvert fald har troet, det var udlæg, og dermed at ejendommen har været J's. Det ses også meget tydeligt, at T har opgjort J's udstående til de her 182.420 kroner,35, og det er den sidste opgørelse, der er lavet for 2015. Det skal så lige huskes at sige, at de omkostninger J han har haft fra 10 til 15,
dem har T jo ikke taget med. I den her opgørelse, der kan I igen se, at der er tale om 100% af omkostningerne her. Der er ikke en fordeling mellem 75 og 25. Der er tale om 100% af omkostningerne, som T han indfører på det her udlægsdokument. Og det vil så sige, han anser altså her i hvert fald J som den, der skal betale for alle omkostninger på ejendommen, hvilket jo hænger sammen med, at J er ejer af 100% af ejendommen, og at der har været tale om et proforma aftale og ikke et reelt salg. Ikke nok med, at han lægger 100% af omkostningerne over til J. Han er faktisk også så sød at kræve renter af de her omkostninger, som han mener, han lægger ud for. Og hvorfor skal J betale renter af nogle omkostninger, som T i princippet siger, han selv bør afholde? I byretsdommen der fremgår det, at J's indbetalinger de svarer til hans ejerandel på de her 25%. Det er direkte løgn. Hvorfor er der videreført 100% i T's opgørelse? Og hvorfor opkræver T renter ved J for nogle omkostninger, som T nu selv siger, han selv skal sende af hans egne og selv bør afholde? Der har i perioden været omkostninger med 370.000. Det er de blå hernede, der er lagt sammen. J han har indbetalt 202.500 i perioden. Det er den her, der er markeret med grøn. Det svarer til 55% af omkostningerne, som J har dækket, og ikke 25%, som byretsdommen siger. Det vil så sige, J har ikke kun indbetalt penge, der svarer til de 25%. Her skal jeg igen sige, at de omkostninger, der har været siden 2010 og frem, har J jo betalt alle omkostningerne til huset på. Det står der tidligere, og det har T også selv sagt, og dermed er T's opgørelse også stoppet, og han har kun kørt den periode, hvor han har haft nogle udlæg. Han har ikke været interesseret i at lave et bilag i den periode, hvor J har lagt ud. For man kunne så sige, han burde jo have modsvaret de her fra 2010 og den periode, hvor J har lagt ud for alle omkostninger og dækket det hele. Men det har ikke været interessant. Det betyder også, at J har betalt mest, og dertil skal det huskes, at T han stadigvæk skylder J penge for noget træ, som J har lagt ud for til T's gulve i et hus. I hele den her proces har T nægtet at forholde sig til det her gulv og den her omkostning, som han egentlig ikke har betalt. Han har ikke sagt, at han har betalt det, men han har heller ikke nægtet, at han mangler at betale igen for de her. Hvis vi lige fortsætter lidt med T's egne opgørelser, så er der lige lidt flere ting, vi skal være opmærksom på i forhold til det, der bliver sagt. Og det er både af T, men også i forhold til de ting, landsretten og byretten de forholder sig til. T siger, at han har betalt en købsum på de her 275.000 for 75% af huset. Men omkostningerne er afdragende på det her lån, der er optaget i T's navn, og som J har hjemtaget via sin egen bank. Disse omkostninger og afdrag er med på T's egen udlægsopgørelse. Og det kan vi jo ikke komme udenom, det er meget tydeligt, det står hernede i forhold til afdrag og renter. Hvorfor er det, at J han skal betale af på det lån, som han har fået udbetalt, men som T, landsretten og byretten siger, er en købsum, som han har fået for det hus, han egentlig har solgt 75% af til T. Det giver ingen mening. Som I kan se,
så igen vil jeg lige sige, T har ikke delt det her op i hverken 75 og 25%, og det vil så sige, som opgørelsen er, og den han har fremsendt til J, så har T sendt 100% af omkostningerne af afdrag og renter på det her lån, som J har fået udbetalt, men som T siger, han egentlig har betalt. Det vil sige, at der er optaget et lån i T's navn, men det er faktisk J, der afdrager på lånet. Hvordan kan T så have betalt en købssum? Ja, som det er nævnt, så har J selv betalt af på det lån, som han har fået udbetalt. Og hvilken købssum har T så faktisk betalt? Både by- og landsretten de siger desuden, at J jo skal dække hans andel af omkostningerne, så svarer til 25%. Igen i T's opgørelse, så er det her lån altså med. Og det betyder, at når de siger, at J ikke har dækket alle omkostningerne, fordi at det der er indbetalt fra J ikke svarer til de omkostninger, som T han har registreret, jamen så forholder de sig faktisk ikke til, at en stor del af de her omkostninger, det er renter og afdrag på ejendommen. Altså det lån, som han har fået udbetalt, og som de siger, at T har betalt til J. Hvis vi holder de to poster udenfor, altså afdrag og renter på ejendommen, som vi antager, at T i princippet selv bør betale, hvis det er købssummen af de 75% af ejendommen, ja, så er det jo kun ejendomsskat og forsikring, som J faktisk skal betale 25% af. Og i forhold til det, han har indbetalt, de her 200 og 2.500 kroner, ja, så har J faktisk indbetalt 190% af de omkostninger. Det vil sige, at han har ikke kun betalt 25% af omkostningerne på ejendommen. Lige meget hvordan vi vender og drejer det, så stemmer de ting T siger, de ting at landsretten og byretten siger i forhold til købssum og det her udlægsdokument, som er udarbejdet af T selv. T er revisoruddannet, T arbejder som revisor og har haft et selvstændigt revisorfirma. Det vil sige, at den købssum, som byretten og landsretten siger, T har betalt til J, som J faktisk selv har været med til at betale af på, både frem til 2010 og fra 2010 og frem til 2022, der har han betalt alle omkostningerne direkte, og der er ikke kørt regnskab over det. Det er direkte forkert, for lige meget hvordan de vender og drejer det, så siger byretten og landsretten nu, at J han egentlig skal dække 25% af omkostningerne på lånet og afdraget. For det henviser de til i opgørelsen, at det er kun rimeligt nok, han betaler. Det vil så sige, lige meget hvad, så har T aldrig nogensinde betalt 275.000 for de 75% af ejendommen. Trods at det er det, de lægger til grund for deres afgørelser. Tingene hænger igen overhovedet ikke sammen. Der ligger dokumentation. Det er T's egen dokumentation. Og det de noterer i forhold til de her 25%, som J skal dække, stemmer ikke lige meget hvordan vi vender og drejer det med de 25% af omkostningerne i forhold til de ting han har betalt til T. Jævnført T's egen opgørelse kan vi altså kun antage, at T har anset J for 100% af ejer af ejendommen. Og dermed har det også været J, der har skulle afdrage på lånet, og hvorfor det er med i opgørelsen. Havde T anset sig selv som 75% af ejer af ejendommen, så havde denne her opgørelse været delt i 25-75, og det her ned til afregning giver heller ikke mening, fordi størstedelen af det her, det er jo ikke til J, men faktisk T selv. Hvis det han siger
i retten nu, og det som landsretten og byretten siger, er rigtigt. Andre ting, som by- og landsretten de lukker øjnene for. T er revisor, men har ikke indberettet noget til skat. Hverken de direkte eller indirekte indtægter, han har modtaget fra J. Han har heller ikke indberettet den markedslejeværdi, han burde have opkrævet i forbindelse med, at han har stillet ejendommen til rådighed for J i hele perioden. Selvom man ikke får en indtægt eller en leje, så har man pligt til at indberette den indtægt, man kunne have fået, og den skal man beskattes af. Igen, T er revisor, og han ved godt det her, men han har selvfølgelig ikke indberettet det, fordi at han har ikke været ejer, og dermed har det været J's egen ejendom. Han har benyttet den, og derfor har der ikke skulle indberettes noget til skat. T han har faktisk direkte skrevet til skat i 99, at der ikke er nogen leje, trods han udmærket ved, at ejendommen har været benyttet af J i hele perioden, og det fremgår også på side 8 og 9 i byretsdommen, hvor han direkte selv siger det. Som I kan se, så siger T selv, at J har benyttet ejendommen i hele perioden, og dermed burde T have indberettet den her markedslejeværdi, hvis han havde anset sig selv som ejer og stillet ejendommen til rådighed for J. T han udtaler desuden i byretsdommen, at det er J, der henvendte sig til ham og spurgte, om han ikke kunne overdrage en andel af ejendommen for at få frigjort nogle penge. Igen tæller det her ikke for et reelt salg, men det taler for, at der har ligget en aftale, fordi J har skulle have nogle penge fri. Både det her med, at det er J, der henvender sig. Han henvender sig ikke og spørger, om han vil købe ejendommen. Han henvender sig i håb om, at han kan få nogle penge fri. Det står der direkte. Igen, T har heller ikke indberettet til skat, trods at han skulle have gjort det, og det skal gøres hvert år. Igen, så vil jeg gerne lige sige, at det var J, der har taget tingene til retten, der har fået styr på skødet og fået tinglyst det. Han har også betalt tinglysningsafgiften, trods at der i skødet står, at den skal deles. Hvorfor gør man ikke det her som køber, hvis man har købt en ejendom? J bør jo ikke gøre de her ting, men det var J, der var interesseret i at få tingene på plads, og T, han var kun i princippet nødvendig for at han kunne få optaget lånet i T's navn. Det er J, der står for alle tingene i en normal og reel handel, som rigtig mange har prøvet. Så er det køberne, der får styr på de her ting, fordi man har en interesse i det. Igen, så kan I se, at der har været en købsum på de her 275.000. Her siger han også, at den er fastsat af J. Men som vi lige har fået konstateret på foregående slides, så har der aldrig nogensinde været, lige meget hvordan vi vender der og drejer det, en købsum på 275.000. For J har selv skulle afdrage på lånet. Det vil så sige, godt nok har lånet stået i T's navn, men det er J, der har afdraget på det. Og T har også indført det i hendes opgørelse, hvor han skriver udlæg, og det er 100% af lånet, afdrag og renter, han viderefører til J. Andre ting, som de lukker øjnene for. T han udtaler i byretsdommen på side 7 og 17, at han som minimum skal være omkostningsneutral. Hvis man investerer i en ejendom, kan man som ejer ikke forvente at være omkostningsneutral. Det handler om udviklingen i fremtiden. Igen taler det her for, at T ikke ser sig selv som ejer af ejendommen, da han ikke er villig til at bære et tab
Han er ikke villig til at løbe en risici. Dermed har de lavet den her aftale, at lige meget hvad, så er det J, der dækker det her. Det betyder igen, vi taler for, at der har ligget en aftale mellem J og T, og ikke et reelt salg. Ved et reelt salg kan man ikke stille krav om at være omkostningsneutral. Igen, T siger selv her, han aldrig har set sig selv som den reelle ejer, trods at han har stået på lånet. Her kan I se, det står direkte i dommen. Det står faktisk 2 steder, at han skal være holde skadesløs, og han skal som minimum være omkostningsneutral. Det er rigtig vigtigt også lige her at huske, at i 99 ved overdragelsen af de her 75% af skødet, der blev der ikke lavet en vurdering på ejendommen. Og derfor kan det heller ikke være sikkert, at det er sket til markedsvilkår. Hvis man køber en ejendom, reelt vil man sikre sig, at man hverken har betalt for meget eller for lidt i princippet. Der er ikke nogen mennesker, der er interesseret i at betale for meget for en ejendom. T var heller ikke ude at se ejendommen, inden han overtog det, de her 75%. Fordi han har været ligeglad, fordi der har ligget den her aftale om, at han jo skal være neutral, da han i princippet kun er der for, at J kan få de her penge udbetalt. Igen. T har kun optaget et lån på den andel, han siger, der kan belånes i realkreditinstituttet. Og det vil så sige, J har givet T en gevinst på 20% af ejendommens værdi. Du har aldrig kunne belåne en ejendom 100% i realkreditlån. Så er der andre ting, som by- og landsretten igen lukker øjnene for. T har både via sin advokat og selv skrevet nedstående. Hvis vi kan komme med en skatterådgiver, der har garanti og er forsikret for rådgivning, at ejendommen den kan sælges på baggrund af en gammel mundtlig aftale til en købsum, der ikke er fastsat, så skal de nok finde en løsning, så længe det ikke udløser gaveafgift eller avancebeskatning. Hvorfor skrive sådan her? Hvis man mener, man er den reelle ejer, så har man krav på en mulig gevinst. Igen, T skriver kun det her, fordi han ikke ser sig selv som ejer, og han udmærket godt ved, at ham og J har haft en aftale. Han har skulle holdes omkostningsneutral, og han har heller ikke skulle have en gevinst ved det her. Han skriver også hernede, at ved en købsum på 1,5 millioner for 75% af ejendommen, vil J få en del kontanter fri. Og det han mener med den sidste sætning hernede, det er jo faktisk, at han kun skal have dækket de omkostninger, han har haft. Han skriver det også via sin advokat, at de selvfølgelig bare skal have dækket hans omkostninger og skal holdes omkostningsneutralt. De 2 dokumenter her lukker både by- og landsretten totalt øjnene for, trods at det tydeligt fremgår, der har ligget en aftale. Og T alene er bange for at blive beskattet, hvis ejendommen ikke bliver overdraget til markedsvilkårene. De taler for, at T ikke har set sig selv som den reelle ejer af de 75%. Byrettens begrundelse for deres udfald af sagen. Følgende fremgår på side 26 i dommen. Retten har herved også lagt vægt på, at J, som nævnt ovenfor, ikke var debitor på realkreditlånet i Nykredit, og at T, i hvert fald i årene 98 til 10, betalte alle ejendommens udgifter, herunder ejendomsskatter og forbrugsudgifter.
hvor alene T var anført som debitor på samtlige opkrævninger. Ovenstående det er direkte forkert, fordi jævnfør T's egen opgørelse og det de siger, så har J betalt 25% af omkostningerne i forhold til de indbetalinger, T han har noteret på hans egen opgørelse. Og når vi rent faktisk så på de her faktiske omkostninger og de indbetalinger, der har været, så har det faktisk svaret til, at J har betalt for 55% og ikke kun de 25%. Igen vil jeg gerne lige sige, realkreditlånet, renter og afdrag på det her lån, som T og på by- og landsretten siger, har været købsprisen, er også med på denne her opgørelse. Og det er J, der har betalt af. T har videreført 100% af omkostningerne til J via den opgørelse. Og husk, der stod også udlæg på. Det vil sige, at T har lagt ud for nogle omkostninger, han ikke mener, der var hans egne, og videreført dem til J. Ikke mindst så lukker de jo så direkte øjnene for den opgørelse, der er udarbejdet af T selv, hvor det meget klart og tydeligt fremgår, at der har været tale om udlæg. Igen, han har sendt 100% af omkostningerne på ejendommen videre. Han har ovenikøbet krævet renter for det, og det er også afdrag og renter på omkostningerne til lånet, som de siger har været købsprisen. Der lægges vægt på, at T har betalt omkostningerne i perioden 98 til 2010. Det er direkte forkert, fordi J han har indbetalt en masse penge til T. Men de lukker også fuldstændig øjnene for, at J siden 2010 og frem til retssagen gik i gang i 2022, har betalt og stået for 100% af omkostningerne på ejendommen. Herunder afdrag og renteomkostningerne på realkreditlånet, som han godt nok har fået udbetalt, men som de påstår er købsprisen på de 75%. Igen, J har betalt af på det lån, han fik udbetalt. Det vil sige, T har aldrig selv betalt denne her købspris. Han har kun stået på lånet. Hvorfor er det også kun relevant, at der kigges på den periode, hvor T har stået for betalingerne? Han har ovenikøbet ført regnskab og lavet et dokument i forhold til at videreføre det til J. Hvorfor er det kun i den periode, det er interessant at kigge på? Hvorfor glemmer man, at det er J, der har stået for alle betalinger siden 2010? Hvorfor er det irrelevant her? Jamen det er det jo, fordi de ikke er interesserede i at fremhæve, at J faktisk er den, der har betalt allermest på ejendommen siden 99. Det er også lige værd at lægge mærke til, at T, han ovenikøbet jo stadigvæk stopper med at holde styr på omkostningerne på ejendommen i det øjeblik, at J han overtager betalingerne. Hvis man mener, man ejer huset, burde man jo også have ført regnskab for den efterfølgende periode. Men det er han ikke interesseret i, fordi ham for uvedkommende, da ejendommen ikke er hans. Han betaler ikke længere omkostningerne og har ikke behov for at have styr på det. Hertil så kommer det, at J reelt ønsker at opnå dom over boet efter K, der ikke er part i sagen. K er T og J's mor, som er død. Retten finder derfor, at påstanden ikke kan tages under påkendelse, fordi boet efter K
ikke har mulighed for at varetage sine interesser under retssagen. Meget interessant. Retten de ønsker ikke at behandle det her punkt, da boet ikke har mulighed for at varetage sine interesser. Det skal hertil siges, at det også er direkte forkert, fordi det er T, der er bobestyrer af boet. Det vil sige, at boet er repræsenteret under retssagen. T han har været så sød og til de her 25% af huset, som er J's, som han også ved er J's, og indfører i boet efter K. Trods at han udmærket har vidst, at det aldrig nogensinde har været K's i den periode. T, han har ikke ønsket at være med til at hjælpe, at J, han har kunne komme over på skødet af de 25%. Da han er eneste arving efter K, da de to andre brødre har frasagt sig arven, så længe at det står i K's navn, er det i princippet også ham, der har de 25%. Det vil sige, uden at have betalt noget som helst for ejendommen, mener han nu, at han ejer 100% af ejendommen. Men det sjove er jo her, at byretten de ikke ønsker at behandle det, da de ikke mener, at boet er repræsenteret. Men det er T, der repræsenterer boet, og det er T, der ikke har fået det her på plads, trods at han er bobestyrer. Og han burde have fået det på plads lige efter K døde, da han er den eneste, der kan få styr på det her skødet på de her 25%. I stedet for at få overdraget skødet, så det står præcis som det skal, altså i J's navn, så vælger han at tage det ind i dødsboet som en værdi. Igen, han er revisor. Han siger hele tiden, at han har vidst, at det her det har været J's 25%. Han har faktisk selv stået for handlen i sin tid. Og det er også ham, der fik det indsendt, men hvor det ikke gik igennem dengang i forhold til tinglysningen, fordi der var en fejl. Så er der landsrettens begrundelse for deres udfald af sagen. Følgende står på side 26 af dommen. Landsretten har ved vurderingen lagt vægt på, blandt andet at skødet fremgår med sædvanlige vilkår, og at købsummen på 275.000 omtrentligt svarer til realkreditsbelåningsværdien for 75% af ejendommen. Ja, men T har faktisk ikke betalt de her 275.000. Det har vi set tidligere. I hans egen opgørelse sender han 100% af omkostningerne og afdrag på lån videre til J. Og både by- og landsretten siger, at han i princippet kun sender 25% videre. Lige meget hvordan vi vender og drejer det. Lånet er optaget i T's navn, men det er J, der har betalt af på lånet. Det vil sige, T har ikke betalt denne her købsum. Han har taget det med i hans udlægsopgørelse. Vi mener, at han har sendt 100% af omkostningerne videre. By- og landsretten siger, han sender kun 25% af omkostningerne videre. Men lige meget hvad, så har han aldrig betalt 275.000. Fordi når de siger, at han har sendt 25% af omkostningerne videre, så har han kun betalt 206.000. Vel at mærke på et lån, han aldrig selv har betalt af på. Og igen husker vi lige, realkreditsbelåningsværdien, det er jo ikke 100% af købsprisen. Hvorfor skulle J være interesseret i at lave et salg, der er lavere end markedsværdien? Hvorfor skulle J give T 20% rabat på huset, hvis han står og mangler penge? Det lukker de også fuldstændig øjnene for. I forhold til, at det her det er markedsværdien på, og belåningsværdien på 75% af ejendommen, så er det alene T's ord for det. Der ligger ingen dokumentation. Der er ikke lavet en vurdering på huset tilbage, da de her 75% blev overdraget.
hverken ejendomsmægler eller en kreditvurdering. Og T har ikke været ude og se huset, da han overtog de 75%. T han har desuden sagt i byretten, at vurderingen kommer fra J. Det vil sige, at T han har ikke haft kendskab til eller selv undersøgt markedsprisen i forbindelse med overdragelsen de her 75%. Hvorfor har man ikke interesse i det, hvis man er køber? Det har T ikke, fordi det har ikke været et reelt køb. Landsretten de lukker desuden øjnene for, at det ikke er muligt at optage mere end 80% af ejendomsværdi i et reelt kreditlån. Så han har ikke betalt 100% af den købspris J han kunne have fået af ejendommen. Så er der faktisk det her, at når man optager et lån i en ejendom, hvor der er flere ejere, så ejer man faktisk kun 25% af lånet. Og det vil så sige lige meget om T han havde lavet hans opgørelse, hvor han sender alle omkostningerne videre til J, så kan han aldrig nogensinde have ejet mere end de her 206.000. Fordi der er tale om et lån med 2 låntagere, og det lukker landsretten også øjnene for. Landsretten og byretten de lukker også øjnene for, at T han udtaler, at lånet er blevet optaget gennem J's bank, hvilket i sig selv er mærkeligt, hvis T er køber af ejendommen, og man der er tale om et reelt salg af de 75%. Jeg har aldrig nogensinde hørt eller oplevet, at det er sælger, der optager købers lån via sin bank. Jeg håber ikke, at det er normal kutyme, og det taler selvfølgelig også for, at der er tale om en proforma-aftale og ikke et reelt salg. Følgende fremgår også på side 26. Det må på baggrund af sagens dokumenter endvidere lægges til grund, at betalingerne af terminydelser, ejendomsskatter og forsikringspræmier frem til i hvert fald 2010 er sket fra konti tilhørende T. J foretog navnlig i perioden 2002 til 2005 indbetalinger til T, men betalingerne dækker ikke alle T's udgifter til ejendommen. Landsretten de lægger vægt på, at betalingerne i en periode er sket fra T's konti, men de glemmer, at T har lavet et dokument, hvor han skriver udlæg på, og sender alle omkostningerne på ejendommen videre til J. Også omkostningerne og afdragene på lånet, som de siger har været købsprisen. Landsretten de skriver også, at J alene har betalt i perioden 2002 til 2005, men de undlader her at nævne de 120.000, der er indbetalt efter 2005. Hvorfor? Igen, ligesom byretten, så lægger landsretten ingen vægt på, at J har betalt alle omkostninger herunder afdrag og renter på det her lån på de her 275.000 direkte, og de er betalt fra J's konti fra 2010. De lægger alene vægt på den periode, hvor T han har betalt penge. Det skal så siges, J har jo ikke lavet et udlægsdokument til T for at kræve de her 75% tilbage. Det har han jo ikke, fordi ejendommen har været hans, og T ikke har skulle dække det her. Men T har lavet et udlægsdokument, hvor han har videreført 100% af omkostningerne. Så det de lægger vægt på i deres begrundelse her, giver igen ingen
mening. De lukker også fuldstændig øjnene for, at det her udlægsdokument, som T har lavet, T skriver udlæg på flere steder. T er uddannet revisor. Her har han ikke kun skrevet driftomkostningerne, altså forsikring og ejendomsskatter og diverse ting. Han har også lånet med. Det lån, de siger, der er optaget for at betale købsummen til J. Vi skal også huske, at på den her opgørelse, der opkræver T desuden renter på omkostningerne, som T han faktisk siger nu er hans egne. Hvordan kan T have set det som sine egne omkostninger, hvis han opkræver renter af omkostningerne ved J? Det giver ingen mening. Men det her lukker landsretten og byretten fuldstændig øjnene for. J han har som sagt selv betalt af på det her lån, han fik udbetalt i 99. Det ignorerer landsretten også at forholde sig til. T han er revisor. Han siger, at det her udlægsdokument, han har lavet og sendt til J, det er ikke længere et udlægsdokument. Det er mere en refusionsopgørelse. Manden er revisor. Hvordan skal J vide, at det ikke er et udlægsdokument? Hvordan kan en revisor bruge ordet udlæg, hvis han ikke mener, at det taler om et udlæg? Nej, J's indbetalinger, de dækker ikke alle udgifterne til ejendommen, jævnført opgørelsen. Men J har siden 2010 og frem til 2022, hvor retssagen starter, selv direkte afholdt alle omkostninger på ejendommen. Hvorfor tillægges dette ingen betydning, når omkostningerne, der er betalt fra konti tilhørende J? Hvorfor er der ikke engang lavet en opgørelse over mellemværende mellem J og T i den periode, hvis T havde ejet de her 75% af ejendommen? Ikke mindst så bliver der fuldstændig set over det her træ, som J har lagt ud for til T's gulve, som ikke fremgår af T's opgørelse. Indregnes det, så går T's opgørelse faktisk i 0. T han har på intet tidspunkt benægtet det her gulv. Der ligger også en mail mellem T og J's 2 døtre, hvor han heller ikke benægter det her gulv. Han vil slet ikke snakke om det faktisk. Landsrettens begrundelse og resultat. Følgende fremgår på side 14 i dommen. Endelig understøtter korrespondancen mellem parterne og deres korrespondancer med familiemedlemmer heller ikke, at der har været tale om en overdragelse uden realitet, men alene at parterne har været uenige om, hvordan en tilbageførsel af ejendommen skulle gennemføres. I så selv tidligere, at T han direkte skriver, at han bare ikke vil beskattes, og hvis der kan skaffes en skatterådgiver, som er forsikret, så er det ikke noget problem. Det vil sige, at T er alene bange for de skattemæssige konsekvenser. Og det er derfor, han mener, at det skal ske til markedsværdien. Men han skriver rent faktisk også, at J vil få rigtig mange penge fri. Og det han mener her, det er jo, at han kun skal have dækket hans andel. Hvorledes kan det her ikke tale for, at der ikke har været en reel handel?
Vi kigger på den mail. Vi kigger på det her T og hans advokat har sendt, hvor de direkte skriver, at T bare skal have dækket sine omkostninger. Oven i det, så ligger der faktisk noget for T og J's bror, efter han har vidnet i byretten, hvor han også skriver en sms til J's ene datter, der er stik modsat af det, han har fortalt i byretten. Landsretten, de mener dog ikke, at det er nødvendigt, at P han vidner igen. Trods at P også skriver, at T alene skal have dækket sine omkostninger, og der har ligget en aftale. T han siger også i byretten, som I har set tidligere, at de mundtligt har aftalt i forbindelse med handlen, at J et tidspunkt skulle have købe ejendommen tilbage på en måde, så han bliver holdt omkostningsneutral eller økonomisk skadeløs. Igen, det her taler kun for, at det ikke har været en reel handel, men der har ligget en aftale. Så trods at de siger, at der ikke ligger nogen som helst dokumenter, eller der understøtter det med, at hvordan handlen skulle tilbageføres, så står det flere gange både i byretten og landsretten, at T han bare skal holdes skadesløs og omkostningsneutral. Han siger det selv, både via sin advokat og via en mail, og han har udtalt det i retten. Det bliver der lukket fuldstændig øjnene for. T han løber jo ikke nogen risici ved at få overdraget de her 75% af ejendommen og stå for lånet, fordi han skal holdes økonomisk skadesløs. Ved en almindelig handel vil man aldrig nogensinde kunne lave eller stille sådan et krav, fordi der vil altid være en risici forbundet med et helt almindeligt køb og salg af et hus. Hvis huset falder i værdi, så mister man penge. Hvis huset stiger i værdi, så har man en gevinst. Det er en reel salg og køb af et hus. Når T direkte siger, at han skal holdes omkostningsneutral eller økonomisk skadeløs, så har der aldrig nogensinde været tale om et reelt salg. Det udtaler T direkte selv. Det vil så sige, at T han siger nu, at ham og J de har haft en aftale, der siger, at hvis ejendommen falder i værdi, så skal J dække tabet. Og hvis ejendommen den stiger i værdi, så får T gevinsten. Det er i princippet det, han udtaler i retten, og det byretten og landsretten egentlig giver ham ret i. Hvad er sandsynligheden for, at der har været indgået sådan en aftale? Hvad er sandsynligheden for, at der har tale om et reelt salg? Det her det vil hellere mere til, at der har været tale om en proforma-aftale. Igen, så skal vi lige huske den opgørelse T selv har lavet, hvor der står udlæg på. Vi skal også huske, at den købspris, som både T siger, byretten og landsretten, de siger også, på de her 275.000. T han har haft det med på sin opgørelse. Han har videresendt omkostningerne afdragende til J. Om ikke andet, så siger de i hvert fald, at 25% skal J dække. Det betyder også, at T har aldrig nogensinde betalt de her 275.000. Det er J, der har afdraget på lånet. Frem til 2010, der starter T med at betale det, og J indbetaler penge til T. Efter 2010, så betaler J selv direkte af på lånet og alle omkostningerne på huset. Hvorledes kan dette ikke tale for, at der har ligget en proforma-aftale? T har ikke betalt en købssum, for T har ikke betalt af på lånet. Det lån, der er udbetalt til J, og det lån,
som J selv har optaget igennem sin bank. Igen, hvorfor er det, T kun skal betale den pris, der kan belånes i realkreditet, det vil sige maks 80% af markedsværdien? Igen, det giver ingen mening, men det bliver der lukket øjnene for. Alle de her ting, de taler for, at der har ligget en aftale mellem J og T, og at de 75%, der er blevet overdraget på skødet, ikke er sket via en reel handel, men mere en proforma aftale i forhold til, at J har haft brug for at få nogle penge udbetalt. Landsretten de lægger derimod efter bevisførelsen til grund, at det var ved aftaleindgåelse var en forståelse mellem parterne om, at de 75% af ejendommen på et tidspunkt skulle tilbageføres til J. J han har ikke kunne nærmere bevise indholdet af de her drøftelser og en eventuelt aftale herom. Og det er ikke godt gjort, hvornår og på hvilken vilkår, og herunder hvilken pris den her tilbageførsel skulle ske til. Både T og hans bror P har begge skrevet direkte, at det alene er de udgifter T har haft, der skulle dækkes. T han siger direkte, at han bare skal holdes økonomisk skadesløs. T han nævner også både i en mail og via sin advokat, at det alene er de skattemæssige konsekvenser, der er en udfordring. Og han vil have J's døtre til at finde en forsikret skatterådgiver, så er det ikke noget problem, at han kan overholde den aftale, ham og J har lavet i sin tid. Det her, det er dokumenter, der ligger sort på hvidt. Hvad er det, som landsretten de siger, at der ikke kan kunne dokumenteres i forhold til, hvordan det skulle ske? Det skal siges, at digitalisering af skøder, det skete i 2009. De originale skøder, dem har J, for T har udleveret dem til J. Alt det her, det kan kun lade sig gøre, fordi skøderne er blevet digitaliseret. Hvilket jo også burde tale for, at den eneste årsag til, at T kan gøre det her i dag, det er fordi, at han har fået skøderne uden egentlig at være den, der er berettet til dem. Originalskøderne ligger ved J, og hvorfor skulle de gøre det, hvis han ikke har været den reelle ejer? Hvorfor skulle T udlevere dem til J, hvis han havde ment, han havde været ejer af de 75%? Hvorfor ville T gå med til at være omkostningsneutral, hvis han mener, at han er den reelle ejer af de 75% af ejendommen? Det her, det taler jo for, at det alene er de omkostninger, som han har lagt ud, der skal dækkes. Og jævnført den opgørelse, han har lavet, så burde det faktisk være meget nemt for landsretten at sige, hvilket sum huset skulle tilbageføres til. Fordi det har han selv skrevet. Han har skrevet til afregning i hans dokument fra 2015, hvor der stod 182.000. Det er det tal, som T mener var udstående. Via hans advokat er beløbet blevet højere, og det er fordi han har taget nogle flere ting ind, som J ikke mener var korrekte, og derfor har de ikke været enige om, hvad der har været mellemværende mellem. Herunder så har T nægtet at indføre det her gulv, som J har skåret op til ham. Vi synes i hvert fald, det fremgår meget tydeligt, at tilbageførelsen af de 75% skulle ske, så T han bliver holdt omkostningsneutral eller skadesløs. Det siger T selv flere gange.
Hvorledes kan landsretten så nå frem til, at J ikke har kunne bevise, hvilken aftale og til pris tilbageførelsen skulle ske til? Det står direkte i byretten, side 7. I forhold til de her 25% af ejendommen, hvor skødet stadigvæk står i K's navn, så tilslutter landsretten sig byrettens dom. Igen vil jeg gerne nævne, T er bobestyrer for boet efter K, og har valgt at tage det med i boopgørelsen, i stedet for at få de 25% over i J's navn. T er den eneste, der kan gøre det, fordi han er bobestyrer og eneste arving. Det her det er direkte ulovligt, fordi T han har modtaget noget i en boopgørelse, som han udmærket har vidst ikke har været en værdi i boet. Det vil så sige, allerede dengang skulle han have fået det over i J's navn med det samme. Det har han valgt ikke at gøre. Landsretten de lukker også øjnene for, at han har indført det her i boet. J kan ikke skrive under på vegne af K, og dermed få bragt skødet i orden. Det er alene T, der kan det. Igen, T han har prøvet at få det ind i boet, trods han vidste ikke tilhørte K. Og igen, det er vigtigt at bemærke her, T er eneste arving efter K, fordi de to andre J og P har frasagt sig arven. Det vil sige, T han har haft en stor personlig interesse i ikke at få overskrevet de her 25% i J's navn, fordi han så i princippet står for 100% af ejendommen. J burde ikke engang have bedt T om at gøre det her. I det han er bobestyrer efter boet, skulle det være sket automatisk. Det lukker landsretten også øjnene for. Landsrettens begrundelse og resultat. Landsretten de ignorerer desuden følgende, som vi mener er meget relevant og vigtige beviser, og det bliver oplyst under retssagen. T han har ikke indberettet en markedsleje på de 75% af ejendommen, trods at T han bekræfter, at J har benyttet ejendommen i hele perioden. Det vil sige, trods at han ikke har fået en lejeindtægt fra T, så skulle han have indberettet den her markedsleje og egentlig være beskattet af den. Fordi han i princippet har givet J en gave. Du må ikke stille en ejendom kvitterfrit til rådighed for andre. Så skal du beskattes af den markedsleje, du kunne have fået. Og i princippet skulle J også have været beskattet af, at han fik stillet den her ejendom kvitterfrit til rådighed. T er revisor. Der er også de her indbetalinger til T, og de her omkostninger fra 2010, hvor J han har betalt alle omkostninger på huset, herunder renteomkostninger og afdrag på lånet. Man kan så sige, de indbetalinger, hvis det har været nogle former for markedsleje eller gaver eller et eller andet, han mener han har fået fra J, så skulle de også være indberettet. Fordi han har i hvert fald ikke lavet en refusionsopgørelse i forhold til de ting, hvor J har lagt penge ud for T på 75% af ejendommen. Og lige nu, som det står, har han i hvert fald heller ikke tænkt sig, at han skal betale pengene tilbage, trods at han har nævnt, at hvis ejendommen bliver solgt, så skal deres mellemværende opgøres. Men T han mener nu ikke, at han i hvert fald skal betale 75% af de omkostninger, som J han har lagt ud for fra 2010 og frem til 2022, trods at han har betalt for en ejendom,
som både by- og landsretten og T siger, at 75% af ejendommen har været hans. Og det er vel at mærke også, at J har betalt af på det lån, som de siger har været købsprisen. Det vil sige, T har igen ikke betalt den her købspris. Lånet har været i hans navn, men det er J, der har betalt af. Både i starten, hvor T har videreført omkostningerne, og efterfølgende har J betalt tingene direkte selv. T han har ikke indberettet en markedsleje til skat. Det her det taler virkelig for, at T og J har haft en aftale om, at huset ikke har været T's, og derfor har T heller ikke skulle indberette en reel leje, da han ikke har været ejer. Det lukker landsretten fuldstændig øjnene for, og det vil så sige, at de støtter faktisk her, at T han har begået skattesnyd. Det må man ikke som en offentlig instans. At der i byrettens dom, der står, at J alene han skal dække 25% af omkostningerne på ejendommen i perioden 99 til 2010. Trods af de indbetalinger, der har været fra J til T, de overhovedet ikke stemmer overens med de her 25% af omkostningerne. Det lukker de også øjnene for. I landsretten, der siger T, at han har betalt alle omkostningerne på ejendommen. Ejendomsskat, forsikring og afdrag på lånet i perioden 99 til 2010 og igen for 2022. Det vil så sige, der bliver faktisk her ændret på vidnesforklaringen. For i byretten, der skal han kun stå for 75% af omkostningerne, og i landsretten siger han nu, at han har betalt 100% af omkostningerne i perioden. Men de lukker fuldstændig øjnene for, at T han har lavet en udlægsopgørelse og videresendt 100% af omkostningerne til J. J har fremlagt bilag og dokumentation på, at han har leveret et gulv til T, og dermed også, at T han i hvert fald har skulle J penge. T har i processen ikke benægtet det her. Han siger alene, at han ikke skylder J penge. Udover trægulvet, så har J jo desuden siden 2010 og frem til 2022 betalt af på huslånet på ejendommen. Det her huslån, som er optaget for at have fået overdraget de 75% af huset til T. Det lån, som i princippet burde være T's lån, som alle siger, altså alle udover J siger, at købsummen for de 75%. Det lån har han også betalt afdragene og renteomkostningerne på i perioden. Det vil sige, at J har betalt af på T's lån. Trods det, så siger T, at han ikke har noget mellemværende med J og ikke skylder J nogen penge. Udover låneomkostningerne til det her, som T mener og siger er købsummen, så han har givet, som J selv skal betale af på, så har J jo også betalt alle de andre omkostninger, værdi af egen bolig og forsikringer, skat, grundskyld og sådan nogle ting. Alt det her, det har han betalt direkte siden 2010, og inden 2010, der har vi jo set i den opgørelse T har lavet, som han selv kalder en udlægsopgørelse, der har J også betalt mere end det, der svarer til de 25%. Og hvis T han anser sig selv som ejer af 75% og siger, at han har købt de 75%, så bør J vel aldrig nogensinde skulle betale af på T's lån. Hvorledes kan T ikke skylde J penge? Resultat på dommene.
Både by- og landsretten de når frem til, at trods den dokumentation, der er fremlagt, så er det mere sandsynligt, at T han har købt de her 75% af ejendommen ved en reel handel, end at der har været en proforma aftale mellem T og J. Det vil sige, at de kigger ikke på den skriftlige dokumentation, der foreligger gennem perioden, men de har alene lagt vægt på dele af den forklaring, som T han har afgivet i både by- og landsretten. Ikke mindst så medvirker og tilskynder domstolene til, at T har begået skattesnyd, i det T han ikke har indberettet den her markedsleje, som han kunne have opkrævet fra J, og skulle have indberettet til skat, i forhold til at han har stillet de 75% af ejendommen til rådighed for J. Det her resultat, det er til trods for, at der foreligger ikke en købs- og en salgsaftale på de her 75% mellem T og J. Skødet er ikke en købsaftale. T har ikke fået lavet nogen som helst vurdering af ejendommen inden overtagelsen af de her 75%. Det vil sige, at han har ikke været interesseret i at være sikker på, at den købspris, som han siger, der er på de her 275.000, egentlig har været den korrekte. Der ligger ikke en vurdering fra nogle af ejendomsmalere, og der ligger ikke en vurdering fra kreditinstituttet på ejendommens vurdering eller ejendommens værdi. Det burde man have interesse i ved en handel og et køb af et hus. T har selv udtalt, at det alene er sket, fordi J skulle have frigjort nogle penge her nu. Det taler igen for, at der har været en aftale og ikke et reelt salg, og det er T, der udtaler det her. Hvorfor køber man kun 75% af en ejendom? T han betaler kun den pris, der kan optages i realkreditlånet. Det vil sige, det er 20% lavere end markedsprisen. Hvorfor? Hvorfor betaler han ikke mere end det, der kan optages i realkreditlånet? Det giver ingen mening. Hvorfor fremgår T's kone ikke på hverken skødet eller lånet, hvis han har købt det her hus reelt i en handel? Det giver heller ingen mening, når man er gift. Det er J, som har optaget lånet i T's navn igennem sin egen bank. Det vil sige, det er sælger, der optager lånet for køber. Jeg har aldrig nogensinde hørt om det før, og det er ikke normalt. Men det er sket her, og det er det jo fordi, at trods at T han står på lånet, så har det været J's lån, og dermed har det været J, der har været interesseret i at vide, hvordan det blev optaget, og hvordan det blev optaget til. Det er J, der har betalt 100% af omkostningerne i forbindelse med tinglysning og stempelmærker, trods at der i skødet står, at det er køber, der skal stå for en andel af disse omkostninger. Det er J, der får styr på alt det her. Det giver heller ingen mening, for køber bør jo have en interesse. Men det har T ikke, fordi der er ikke tale om et reelt køb-salg af de 75%. T udtaler, at der har været en aftale mellem ham og J om, at T skal være omkostningsneutral i forbindelse med at stå for de her 75% af ejendommen. Hvordan kan man være omkostningsneutral ved en reel handel? Det kan man ikke. Det taler for, at der ligger en aftale frem for et reelt handel. Man kan aldrig nogensinde være omkostningsneutral i forbindelse med køb af et hus. Du ved ikke, hvordan udviklingen sker, om der vil være et tab eller en gevinst senere. Det taler igen for proforma aftale og ikke en reel handel.
T han har udarbejdet en opgørelse over de omkostninger, han har lagt ud for på ejendommen. Han kalder det også selv for udlæg, han har haft i forhold til J på ejendommen. Og han kræver også renter for de her omkostninger, som han mener, som han har lagt ud for. Hvis han mente, han ejede huset og 75% af huset, hvorfor videreføre 100% af omkostningerne til J? Hvorfor opkræve renter? På denne her opgørelse, der har han også taget omkostninger til lånet med. Det vil så sige, det lån han siger, han har betalt J for at købe de her 75%, dem skal J selv betale af på. Det fremgår meget klart og tydeligt, det er et udlægsdokument, og det fremgår også meget klart og tydeligt nede i det hjørne, hvad han mener, at J skal mangle at afregne. Hvordan kan man kræve renter for noget, hvis man mener, det er ens egne omkostninger? Da J i 2010 overtog alle betalingerne på ejendommen, der har T ikke længere ført regnskab. Det er virkelig mærkeligt, hvis man mener 75% af huset stadigvæk er hans. Men det har ikke været nødvendigt, fordi han har aldrig set sig selv som ejer, og dermed har han kun været interesseret i den periode, hvor han har lagt ud for J for ejendommen. T har ikke indberettet en lejeindtægt til skat på de 75% af ejendommen, som J har benyttet i hele perioden. Om der har været en lejeindtægt eller ej, vil T skulle beskattes af markedslejen i hele perioden, og det skal indberettes til skat hvert år. Igen, T har ikke gjort det, fordi han har ikke set sig selv som ejer. Han har set J som ejer, og dermed har der ikke været nogen leje eller noget, der skulle indberettes. T er uddannet revisor, og hvis han havde set sig selv som ejer af de 75%, så ville han have skulle indberette det her. Igen taler det for, at T har set J som den reelle ejer 100% af ejendommen. T har selv udtalt, at han ikke har indberettet noget som helst til skat. Det står også i landsretsdommen. T han nævner både gennem sin advokat og selv direkte i en mail, at det alene er de skattemæssige konsekvenser, der er problemet, hvis handlen ikke sker til markedsværdi. Han siger oven i købet, hvis vi kan komme med en skatterådgiver, der er forsikret, så er det ikke noget problem. Det vil man aldrig nogensinde sige, hvis man mener, man er den reelle ejer, fordi så har man også krav på denne her gevinst, der har været på ejendommen, hvis den er steget. Overstående, det beviser, at både by- og landsretten, de lukker øjnene for al dokumentation, og de mener, det er mere sandsynligt, at T han har snydt i skat siden 99, da T ikke har indberettet nogen markedsleje løbende til skat, end at der har ligget en proforma-aftale mellem T og J. Forklaring på resultatet, det kan kun være, at grunden J's fortid, så lukker de offentlige retssystemer fuldstændig helt bevidst øjnene for alle beviser. De undlader og omskriver ting, for at J ikke skal vinde, trods at deres afgørelse gør, at modparten T har begået skattesnyd i hele perioden. T har lavet et udlægsdokument. T har ikke indberettet til skat. T han udtaler selv, at han bare skal være omkostningsneutral. Alle de her ting, dem lukker de bare fuldstændig øjnene for. Det giver ingen mening. Til gengæld siger de nu, at T han har begået skattesnyd, og det er mere sandsynligt. De lader T vinde, trods at han har begået skattesnyd. Det giver slet
ingen mening. Det her det er kun toppen af isbjerget. Der ligger mange flere ting, som byretten og landsretten de ignorerer fuldstændig. De siger også begge to, at T han har betalt en købspris på 275.000. Men som I selv har set i udlægsdokumentet, så har T videreført de her omkostninger til J. Det er J, der har betalt A på lånet. I en periode har han betalt pengene ind til T, og efterfølgende har han selv betalt direkte A. Det vil så sige, den købspris, som de siger, der er betalt, den har T ikke selv betalt af på det lån, der er optaget til at udbetale til J. Hvordan kan T have købt denne her ejendom ved en reel handel? Det kan han ikke, og det har han ikke. J han har klaget over en dommer. Det skal man måske aldrig nogensinde gøre. Der bliver lukket øjnene for alt. T han har efterfølgende sat ejendommen på frivillig tvangsauktion. Han nægter nu, at han skal tilbagebetale de her penge til J, som J har lagt ud for 75% af ejendommen. Både fra 99 til 2010, hvor J har indbetalt meget mere end de, der svarer til de 25%. Og så er der jo selvfølgelig også de her penge, hvor J han har betalt alt fra 2010 og frem til 2022, hvor han også har betalt af på lånet. Det ønsker T slet ikke at afregne, trods at han egentlig siger, at det vil ske, når huset det sælges, eller at J han overtager det. Så nægter han nu, at det skal modregnes. Han siger bare, at han ikke skylder J nogen penge. Men han har jo heller ikke indberettet til skat, at han har fået det som gaver. Så han må jo i princippet skylde J penge. Ellers så har han snydt endnu mere i skat. Ja. Det er det her T og J, hans advokat, de siger, at de skylder ikke J nogen penge. Det er trods, at J har betalt meget mere end de 25% frem til 2010. Og at han har betalt 100% af alle omkostninger siden 2010. Så mener de ikke, at J har et tilgodehavende ved T. Men det er jo smart, man kan få en ejendom kvitterfrit, uden at skulle indberette til skat. Fogedretten, der står for den her tvangsauktion, de accepterer det her, og de giver også T medhold i, at deres mellemværende ikke skal afregnes ved tvangsauktionen. Og det er jo egentlig til trods for, at T han udtaler i landsretten og byretten, at deres mellemregne det skal afregnes, når huset overdrages til tredjemand eller over til J. Det vil så sige, at det han siger i retten, det vil han nu ikke ønske at overholde, fordi de ikke mener, at der er et mellemværende. Ja. Og det står faktisk her på side 20 i byretsdommen, at der kan foretages en samlet afregning, når samejet bliver afsluttet, enten ved tilbagekøb til J af de 75%, eller ved et salg til en tredjemand. Trods at han siger det her, så siger fogedretten nu, at det behøver han ikke længere. Hvorfor? Ja, fordi fogedretten de heller ikke kan lide J, og de ønsker ikke, at han skal få medhold i noget som helst. Han siger det også i landsretten, at det er en slags refusionsopgørelse. Og det vil så sige, at igen, at når handlen af de her 75% eller huset salg til tredjemand, så vil der ske sådan en opgørelse over deres mellemværende. Men T han mener jo kun, at han skal have opgjort det, han har lagt ud for.
Han mener ikke, at J skal have opgjort det, som J har lagt ud for, trods at J jo har lagt ud for en meget større andel, eftersom at både landsretten og byretten siger, at T han ejer 75% af huset. Man kan åbenbart eje et hus og købe et hus uden at betale af på lånet, uden at indberette til skat. For at sikre borgernes retssikkerhed i Danmark er vi nødt til at stå sammen. Vi er nødt til at få de her situationer ud i offentligheden. Vi er nødt til at få politikernes opmærksomhed. Vi har skrevet til Mette Frederiksen. Hun lader som ingenting og svarer faktisk slet ikke på de her problemer. For som I kan se, alene så bliver man slagtet af systemet. Lige meget hvor meget dokumentation der foreligger, så lukker de øjnene for alt. De lukker øjnene for, at T ikke har betalt af på det lån, som de siger er købsprisen. De lukker øjnene for, at T han har videre sendt alle omkostningerne i et dokument, han oven i købet skriver udlæg på til J. De lukker øjnene for, at det er J, der har optaget lånet, og sådan vil man aldrig nogensinde gøre, hvis det havde været et reelt salg. De lukker øjnene for, at der ikke er indberettet til skat. De lukker øjnene for al den dokumentation, der foreligger. Der ligger så meget skriftligt, hvor T han selv siger, at han bare skal være omkostningsneutral. Han er bange for skattemæssige konsekvenser. Men det er fuldstændig ligegyldigt, fordi domstolene ønsker ikke, at J skal vinde. Det er ikke professionelt, det her. Det beklager vi. Vi har ikke kunne få nogen som helst til at tage det. Muligvis er det mega svært, når det handler om domstolene. For J kan I se, at lige nu har det faktisk nærmest kostet ham alt. Han risikerer at miste hans hus. Et hus, han selv har betalt alle omkostningerne på. Et hus, han har kæmpet for at beholde. Fordi havde han ikke ønsket at beholde det, så kunne han have solgt det tilbage i 99. Og ikke kun fået den pris, som kunne optages i realkreditlånet. Han kunne have solgt det til meget mere. Fordi andre normale mennesker ville have skulle betale hele markedsprisen. Og ikke kun det, der kunne optages i et realkreditlån. Det giver slet ingen mening. Vi håber, I vil dele og siger på forhånd tak.